Andagter, Charles Haddon Spurgeon. Solstråler på vejen. 10. januar. Den, som læsker andre, han bliver og selv læsket. Ordsprogene 11:25. Hvis vi tager os af andre, vil Herren tage sig af os. Han vil altid belønne vores mindste opoffrelse. Hvis vi har omhu for de fattige, vil Herren have omhu for os. Hvis vi plejer de små børn, vil han behandle os som sine børn. Hvis vi føder hans får, skal han føde os. Hvis vi vander hans have, vil han gøre vores sjæl til en vandrig have. Det er Herrens eget løfte. Det tilkommer mig at opfylde betingelserne, og når jeg gør det, kan jeg også forvente dets opfyldelse. Ja, jeg kan tænke på mig selv, til jeg bliver syg. Jeg kan våge over mine egne følelser, til jeg ikke føler noget. Og jeg kan jamre over min egen svaghed, til jeg til sidst bliver for svag til at jamre mig. Om jeg derimod jagede min egen kærlighed på porten, og af kærlighed til den Herre Jesus begyndte at gøre noget for de mange sjæle og rundt omkring mig, skulle dette bringe mig meget større velsignelser. Vandet i min brønd er sunket betydeligt. Intet tegn kommer og fylder den. Intet regn kommer og fylder det. Hvad skal jeg gøre? Nu ved jeg det. Jeg vil bort tage dæmningerne og lade dens indhold vande alle de tørre planter rundt om den. Men hvad er det, jeg ser? Brønden fyldes, eftersom vandet rinder ud. En hemmelig kilde må være sat i virksomhed. Da alt stod stille, var himlens sluser ligesom tillukket. Men da jeg brugte mit forråd af vand til at læske andre, tænkte Herren på mig. Priset være hans hellige navn. Amen.